Eske Willerslev der? Ja, tak, jeg ved godt, hvem det er. Nå, okay. Nå, men altså... Eske Willerslev. Skulle det nu være en blåstempling for noget som helst? Nej, men han er forfatter, jeg tror. Hvad er vigtigere, er? Ja. Hvad nu? Lige dig, Ben. Ja. Åh. Oh. Ah. Ja, det er altså ikke en drage, jeg har bygget. Vent lige lidt. Ja, den er der ikke plads til her, den der. Nej, nej. Giv mig lige. Skal jeg lige? Nej, lad være, du skal ikke hjælpe. Den røg lige i mit øje. Ja, ja, men... Åh, oh, nej, nu røg jeg den. Det er også sådan noget tyndt materiale. Hvad er det? Ja, nu kan jeg ikke. Hvor stort skulle der på den anden side? Giv mig nu lige et øjeblik. Ja, jamen, jeg tager det helt hvis roligt. Hvis du lige kunne vente lidt. Ja, ja, undskyld. Skal lige have foldet den ud under mine neglerødder. Ej. Så, lad mig lige holde den der. Nej, lad være. Hvad i alverden er det der? Jeg kunne ikke undgå at finde den her. Hvad er det? Hver anden DF-vælger har mistet tilliden til Morten Messerschmidt. Nå ja. Hvem er hver anden? Har du noget tal på det? Nej, men hvis det er hver anden. Jamen, DF-vælger. Det er jo selve livet. Ej, det er det ikke. Jo. Nej, det er det. Og hvem vil ikke livet? Det, er jo det ikke kan spørgsmål. Der ikke er. Ja, men det er jo ikke spørgsmålet lige. Det er jo Morten Messerschmidt, det ikke vil have. Jamen, har du noget tal på det her? Ja, hvad anden? Ja, hvem er det? Hvem er det, der ikke vil livet? Hver anden DF-vælger vælger Morten Messerschmidt fra. Ja, ja, men hvem vil ikke livet? Det kan jeg ikke have. Til mere. Det er jo et spørgsmål, om de ikke har tillid til ham. Har du noget tal på det? Jeg har heller ikke tillid til ham. Altså... Er du hver anden? Ja, det kan så man så vil du ikke livet? Jo, jeg vil godt livet, altså, men jeg kan ikke se, hvad livet har med Morten. Det kan jeg ikke have. Hvad? Jamen, det kan jeg ikke have. Hvad har det med dig at gøre? Det er ikke noget med dig at gøre. Har du noget tal på det? Ja eller nej? Ja, 50%. Sissel, ring til Morten Messerschmidt. Ja. Hvad nu? Ja, hvis du ikke har noget tal på, hvem der ikke vil livet, så må jeg jo ringe til Morten Messerschmidt. Fint. Hallo? Hallo? Er det Kirsten? Det er Kisser, Morten. Ah, goddag, Kisser. Det er længe siden, hver jeg har hver anden DF-vælger har mistet tilliden til Morten Messerschmidt. Hvem er hver anden? Jamen, hvem er hver anden? Hvem er det, der ikke vil livet? Jamen, hvem er det, der det ikke vil livet? Det vil jeg ikke have. Hvor har du fået det fra? Jamen, det står i den her artikel, som jeg har. Som jeg ikke kunne lade være med at finde. Jamen, hver anden er hvad? Hver anden af DF's vælgere har mistet tilliden til Morten Messerschmidt. Hvem er hver anden? Det vil jeg ikke have. Har du noget tal på det, Morten? Jamen, det er der ikke ved livet. Jamen, hvem er det, der ikke ved livet? Hvad er det for nogle aviser, du læser? Er det Pravda på dansk eller et eller andet? Hvem er det, der ikke ved livet? Jamen, det ved jeg ikke, Morten. Men har du noget tal på det? Hvem er hver anden? Hver anden er hvad? Hver anden af DF's vælgere vil ikke livet. Jamen, hvem er hver anden? Jamen, har du ikke noget tal på det? Det vil jeg ikke have. Jeg vil ikke have noget tal på det. Hvem er hver anden? Jamen, det ved jeg heller ikke. Nå, ha' det godt, Morten. Helt stort. Vi ses, ja. Hej, Kisser. Har der heller ikke noget tal på det? Kør, Sissel. Vil det ikke være en idé at få noget faktisk?